Danmark Dybbølmølle maler helt af helvede til. Bare tegne dreng. Vi er herude på parkeringspladsen, fordi vi skal spørge nogle biler, om vi må snakke lidt med dem. Fordi vi gider ikke tog, fordi det er ikke biler. Ja, nu står vi sammen med en bil, og nu vil vi se, om den vil give en lyd fra sig. Hej, må vi godt snakke med dig? Forurener du? Jeg tror ikke rigtig, den gider. Skal vi gå videre? Hej, vi er ude på parkeringspladsen. Stadigvæk. Og vi er sammen med en ny bil. Hvad hedder du? Jeg hedder Mazda. Okay. Kan du godt lide pasta? Altså, jeg er faktisk en bil, så jeg kører på olie og brændstof. Okay, det var ikke så godt. Ved du, om du forurener? Jamen altså, jeg er ikke stolt af det, men jeg forurener faktisk lidt. Meget. Altså, det kan jeg ikke rigtig gøre for. Tak for det. Hej. Vi er ude på parkeringspladsen. Stadigvæk. Og nu er vi sammen med Hyundai. Ja, faktisk en Honda. Du hedder Hyundai. Okay så. Forurener du? Ja, heroppe. Ja, her. Jeg forurener faktisk ikke så meget som den normale bil. Jeg kører 37 km på literen, og det er faktisk ret meget. Ja, jeg ved ikke. Tak for det. Jeg kan se, du har sådan en... Hey, jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvad bruger du den til? Jamen, jeg bruger den til at fange radiosignaler fra det ydre rum, og det er faktisk meget fedt det der. Så kan jeg høre musik og sådan noget. Okay, forstår jeg ikke så meget af. Tak for det. Jamen, det er da bare okay. Vi er taget ud på Tolfsborgskolen for... Ja, det var det sted, vi kunne finde. Jeg vil vise jer, hvordan man kan lave biler om, så de ikke forurener så meget, som de gør i dag med al deres olie og benzin. Det skulle noget være nu. Nå, ja. Til det skal jeg bruge en bil, som jeg har lavet i pap. En saks. En tavle og noget kridt, som vi har her. Nu vil jeg vise jer det. Det her er min egen teori, eller idé. Jeg kunne godt tænke mig at skære hjul over, og så få dem til at flyve i stedet for. Så det vil jeg gøre nu. Nu har vi vores flyvende bil. Det er så min teori om, hvordan biler skal se ud i fremtiden. Men det kommer nok ikke til at ske. Måske ikke. Men folk vil nok gerne have, at biler kommer til at køre på strøm måske. Eller noget, som måske er lidt mere energivenligt, ikke? I stedet for alt det der oliepis. Det gider vi sgu ikke. Så jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skulle bruge tavlen til, men det var bare lige for at få noget mere med, ikke? Så ja, tak for det. Hej, vi er stadig ude på Tolfsborgskolen, hvor vi har fået fat i fysiklærer Nikolaj. Han vil i dag fortælle, hvordan biler skal køre i fremtiden. Og ja, hvad går det her egentlig ud på, Nikolaj? Ja, lige nu kører biler på olie og benzin og diesel, og det forurener en hel masse. Så vi skal på en eller anden måde have gjort biler mere miljøvenlige, så de ikke forurener så meget. Det vil han så vise på tavlen, hvordan det skal gøres. Nå, ja. Altså, nu tegner jeg lige min flotte bil. Altså, jeg havde jo tænkt mig, ikke? Et eller andet med, at biler, de skulle kunne flyve. Måske gøre den der så. Det er jo så en flyvende bil, som vi kan se, ikke? Ja, men biler behøver slet ikke at kunne flyve i fremtiden. Vi skal bare, i stedet for at køre på olie og benzin og diesel, skal I køre på strøm. Ja, det ser ud præcis som de gør i dag. Men i stedet for at man kører til en tankstation og fylder benzin på dem, så lader man et batteri op,
Eller også sætter man forskellige solceller på dem, så I lader op, mens de kører. Kan du prøve at tegne det? Jeg kan prøve. Ja, her. Og så kan man for eksempel sætte en solcelle på taget her. Og når solen så skinner på den, så producerer solcellen her strøm, som bilen så kan køre på. Det er en halv vandmelon. Så. 알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면